Ja, det er Michael. Velkommen i dag, vil jeg sige. Velkommen til denne fagre verden, der byder sig. Prøv lige at se her. Jeg giver jer lige, skal vi sige, 10 sekunder til at gætte, hvad det er, der ligger her, inden jeg siger det. Jeg tror, de trofaste følger, de kan sådan set godt følge med i, hvad det er for noget, det her. Men jeg vidste ikke, det var så beskidt, at jeg måtte rense dage. Jeg tror faktisk, jeg har brugt en time på at rense dage, ærligt talt. Og det er kun afrensningen, der tog en time. Det skal også renoveres. Så der skal noget belægning på igen. Men de kløgtige vil jo regne ud, hvad det her er for et kabel. Nu har jeg selvfølgelig sagt kabel, men hvad tror I det er? Det er selvfølgelig et fladkabel. Ja, det er så. Nå. Jeg tænkte godt, at den her løsning, jeg egentlig havde tænkt mig at lave på den her dåse her, med det her, det kan vi sådan set godt skyde en vige pind efter. Med kildeløsningen. Og så alligevel ikke, så tror jeg faktisk godt, at jeg kan lave det stadigvæk. Det her. Jeg skal bare lige være ekstra omhyggelig, når jeg gør det. Så nu skal vi have købt et lille bord. Vi skal have købt et fladebord. Eller, ja, vi skal have købt et lille bord, så vi kan bore det her ud. Nu kan vi sådan set godt lave mærkningen. Eller det gør jeg, når jeg har lavet videoen. Så laver jeg lige at mærke op. Her der skal laves hul til kablet. Og vi skal selvfølgelig have tjekket, om det passer i. Der skal selvfølgelig laves hul til kablet her. Den her, demo. Nej, jeg tænker, jeg gør det på en anden måde. Nu skal du høre. Jeg tager den her, og så saver jeg hul i den. Sådan saver jeg den, sådan at den bliver til kablet. Og når fladkablet passer i, så klemmer jeg den sammen med et stykke træ mere. Om bag på den anden side. Eller så laver jeg sådan en kabelbeslag. Så skal der selvfølgelig skruer i her. Masser af skruer i her. Sådan at det her kabel sidder rigtig, rigtig godt fast. Og så skal den her på. Og den her, den skal selvfølgelig bagpå. Og så skal der en tilsvarende en på inde i dåsen der. Som så lige skal skæres tilbage efter. Sådan at jeg kan få fastgjort kablet. Så det bliver en relativt stor omlægning, der kommer til at ske. Jeg har vejet det her kabel. Det vejer 5 kilo, det her kabel her. Den her, den vejer nok 3 kilo dåsen. Det her, det vejer lidt mere. Så den kommer til at veje 8 kilo max, den her dåse her. Men når jeg skiller det ad, så vejer jeg selvfølgelig lige grejet, for at se, om det bliver for tungt at bære rundt på. Men nu er oliekablet kommet, som er et fladt 60 kV kabel. Der er sket nogle ting i dag, som jeg er blevet overrasket over. Hvor jeg tænkte, wow, jeg vidste selvfølgelig godt, der ville ske et eller andet i dag, men jeg vidste ikke, at det ville ske på den måde. Så det kan vi selvfølgelig lige snakke om igen. Nu når kablet er kommet og alt det der, så kan vi selvfølgelig begynde at snakke om, hvad der er sket. Okay, lad os tage nyhederne. Jeg skal til jobsamtale over i Kolding på torsdag. Og hvad sker der lige for det? Det betyder, at den her fagre verden, den faktisk skal begynde at give noget til mig igen. Give noget tilbage til mig. Fordi jeg har brugt det meste i år på at manifestere. Og træne manifestationsevnen op. Og nu er jeg begyndt at tage den virkelige gevinst, der jeg kunne manifestere. Nemlig revision. Og simpelthen gå ind og ændre ting. Store partier i fortiden. Sådan ikke. Men i virkeligheden, så kommer der, så det job, jeg har søgt om nu, jamen, det er jo selvfølgelig hernede i Assens, det job er. Så det er jo selvfølgelig et krystaljob, som jeg kalder det, hvor det er, at det er nede i Assens. 5610 Assens. Jeg siger selvfølgelig ikke, hvem det er, jeg har søgt ved, men jeg siger bare lige, at der er noget på vej. Men at samtalen er over i Kolding. Det fortæller mig noget, der er meget, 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 meget vigtigt.
Det fortæller mig nemlig, at ja, det fortæller mig selvfølgelig, at der er et eller andet link, jeg ikke rigtig er bevidst om endnu, men VG, VVG, IVC, jeg er rent faktisk begyndt at gå i opfyldelse. Fladkablet her, det må være VG, VVG, IVC, fordi den her rundføring er her. Så må det jo selvfølgelig være det. Fordi det er det, det har lagt op til, at den drøm går i opfyldelse. Den anden drøm, der er selvfølgelig en anden drøm i starten af 2021, som jeg jo selvfølgelig har været lidt lille smule mystificeret over. Men den er sådan set også gået i opfyldelse, den drøm. Fordi det her kabel her, det ser nemlig ikke rent ud, og det ser nemlig ikke ordentligt ud. Så det der planen er, at de her papirflager her og de her ladesflager, de skal selvfølgelig rives af. Så skal kablet nemlig omteres. Og til at omtere kablet med, der skal jeg lagt noget nyt lade på. Jeg tror, jeg har noget klødselade liggende et eller andet sted rent faktisk, som jeg kan vikle rundt om. Så skal der så, altså først skal der lige noget ekstra jute om. Så skal der klødselade om, og så skal der det der tag bitumen tier på, jeg har købt til det, til at tier kabel om med. Så det skal jeg selvfølgelig også på. Når det er sket, så vil kablet blive banket op i den her dåse her. Og det gør jeg relativt snart. Jeg påtænker faktisk, at slutningen af oktober, der begynder jeg at banke kablet op i dåsen. Fordi der er en, der gerne vil se, hvordan det ser ud inde i det her kabel. Så tænker jeg, fair nok, det må han gerne se. Så laver jeg alle ting klar. Og når jeg så skal op og besøge ham der gerne vil se kablet indvendigt. Så tænker jeg nemlig lige, at jeg tager skruemaskinen med. Og så banker jeg lige de sidste skruer i, når jeg kommer derop. Så er den ged nemlig barberet. Som, ja. Det bliver en relativt stor opgave, det her. Også fordi vi skal lave et stykke trappeslag, der kan holde det her kabel rigtig, rigtig, rigtig hårdt fast. Sådan at det ikke lige pludselig smutter af, når man går med det. Så det skal jeg selvfølgelig også have lavet, det her. Jeg troede, at oliekabler af den her type, de så flot ud, når der var tape på. Men det gør de slet ikke, så det kommer selvfølgelig til at være den, ligesom original her, der kommer til at være kappen. Men der skal laves nogle renoveringer på den, fordi det her, det ser ikke ordentligt ud. Men spørgsmålet er, om jeg kan slippe af sted med at putte malertape på de steder, hvor den originale kappe er faldet af, og så lige lægge nogle lag malertape, og så tjere selvfølgelig, for at holde det sammen. Det tænker jeg. Af de steder, hvor der er huller i kappen, der kommer lige malertape på, og så kommer der tjære på. Så er det fint, tænker jeg jo. Der skal lige tjære på først også, for at være sikker. Den del er sådan set enkelt nok. Det er lidt ærgerligt, at jeg egentlig byggede det her mandag aften eftermiddag, fordi jeg egentlig tænkte, at det her det ikke ville dukke op, men det gjorde det så alligevel. Hvilket jeg egentlig altså også godt vidste, at der var en masse hul om hej omkring det. Nå. Ja. VG, VVG, IVC drømme er altså gået i opfyldelse. Jeg skyder selvfølgelig en kort video bagefter af, at af oliekablet, sådan at de engelske viewers og subscribers også kan se det, hvad jeg har fået. Nå. Revision. Jeg har snakket om det i en anden video, der hedder Kan tanker ændre fortiden? Den video vil jeg ikke linke til, den kan I finde selv. Den burde I kunne finde, om det er spændende emne. Men jeg kan se alle de ting, som jeg har lavet med revision nu, at de rent faktisk ser ud til at komme til at manifestere sig. Så rent faktisk så har jeg forændret en masse ting, som begynder at manifestere sig helt vildt. Vel, egentlig er planen jo så lidt, at der skal fortsættes med manifestationen, steringen. Altså nu har jeg sådan set rørt ind og manifestere flere forskellige
ting fra 2009 og frem til 2020, sådan set. Det har sådan set været inde, når man manifesterer nu. Spørgsmålet er, hvornår jeg skal begynde at tage hul på den anden halvdel af barndommen og manifestere i den. Egentlig så var planen jo lidt, at jeg først skulle være færdig med de her manifestationer i midten af oktober, ikke? Men det ser rent faktisk ud til, at jeg er foran med min tidsplan med at manifestere. Så derfor kan jeg gå videre til den næste del, som jo selvfølgelig handler om børnehavetiden, og kommer til at trække nogle virkelig tunge spor, når jeg begynder at manifestere her. Så vil man måske spørge, hvorfor jeg ikke har manifesteret børnehavetiden, før jeg manifesterer nutiden. Det har selvfølgelig givet et totalt godt flow igennem gennem tiden, ikke? Men grunden til, at jeg ikke manifesterer i børnehavetiden, og jeg manifesterer de senere år først, det er jo selvfølgelig, fordi ud fra den overbevisning, at hvis jeg begynder at manifestere i forhold til børnehavetiden, så vil der kunne ske nogle mærkelige ting. Men faktisk, hvis jeg begynder at manifestere fra dengang af. Fordi, og det vil der øjensynligt ske alligevel, når jeg går ind og skifter, når jeg ser nogle hændelser og et eller andet, ikke? Og simpelthen skifter nogle ting i barndommen, som så manifesterer sig nu. Når vi går ind og skifter i jagtvejtiden, så vil det få uhyre implikationer. Altså, der har været vanvittigt meget harmonik omkring det der oliekabel her. Der har været virkelig meget støj rundt omkring mig lige i øjeblikket. Lige de her dage her, hvor det oliekabel er dukket op, ikke? Der har været vemmeligt meget støj. Og jeg er faktisk chokeret over, hvor meget støj der rent faktisk har været i mit liv og rundt omkring mig. Altså mandag, der blev det virkelig turbulent, og først to dele af VG, VVG, hvis ikke gik i opfyldelse, ikke? Den næste del af drømmen gik selvfølgelig i opfyldelse i dag. Så kan man sige, jamen hvorfor går den i opfyldelse i dag, når jeg ikke banker det her stofledningskab op i den hornindføring her? Jamen, jeg har muligheden for at gøre det, ikke? Og lige så snart jeg har muligheden for at gøre det, jamen så er drømmen gået i opfyldelse. Nemt. VVG, VG, VVG, IVC. Sidste del af drømmen. Altså, så er der selvfølgelig i midten af den her VVG-drøm. Der er jo selvfølgelig IVC-delen, som vi kommer ind på sidst. Og som jeg jo selvfølgelig går ind i og forklarer lidt senere. Hvordan den går i opfyldelse. Nu tænker jeg bare at forklare det, der er gået i opfyldelse. Der var jo nogle harmoniske strømninger i VVG-delen af drømmen her. Og de harmoniske strømninger var jo selvfølgelig skyldig selvfølgelig et eller andet, jeg ikke umiddelbart kunne vide, hvad var. Men at jeg så bliver kaldt til jobsamtale og bliver ringet op på et mærkeligt tidspunkt, og lige pludselig bliver kaldt til jobsamtale, det fortæller jo selvfølgelig mig, at VVG-drømmen rent faktisk går i opfyldelse nu. Det kan jeg se, at den går i opfyldelse nu. Hvad skal jeg forklare de andre ting? Vel, jeg ved ikke, hvad der sker næste gang, at drømmen går i opfyldelse. Det gør den jo ikke. Den har jo i princippet udslag til at blive en dobbelt opfyldt drøm, men det var faktisk kun den anden drøm, jeg havde, der var dobbelt opfyldt. Hvor elementerne i den var dobbelt. Så jeg ved rent faktisk ikke, hvad der kommer til at ske nu med den her drøm her. Altså, i den her uge, der er sket endnu mere, end der plejer. Så om der lige pludselig kommer til at ske et eller andet helt ude af den her verden her i løbet af den her uge, det er svært at sige. Men jeg ved, at jeg skal til samtale, jobsamtale over i Kolding. Og det vil jo selvfølgelig betyde, at jeg har revised noget rent succesfuldt. Og derfor vil det også betyde, at VG, VVG, IVC-drømmen rent faktisk skal forvare sig om, at jeg vil gå ind og bruge den her metode til at ændre fortiden med. Fremtiden kan selvfølgelig ændre nutiden,
eller påvirke nutiden, så selvfølgelig har det jo betydet, at drømmene det har forplantet sig baglæns i drømmene. Bagud i tiden, ikke? Så de drømme, jeg har haft i efterår 2020, især det sene efterår, de rent faktisk har linket til 2021, hvor vi er i efteråret nu. Og det er rent faktisk, indtil videre må jeg sige, at de tre drømme, der er gået i opfyldelse, som var fra det sene efterår 2020, jamen de er rent faktisk gået i opfyldelse i rap. Tre drømme i rap. Den sidste drøm, den fjerde drøm, VG, VVG, IVC, ikke? Det er den sidste drøm i den her gruppe. Og den er altså godt på vej til at gå i opfyldelse også. Så jeg bliver faktisk overrasket, hvis... Vel, jeg bliver lidt overrasket, hvis den går eksakt i opfyldelse. Men det gør den ikke, fordi meget af det, der er i den her drøm, det er rent faktisk gemt i symbolik. Og til det, der vil jeg selvfølgelig forklare en anden ting. Den anden drøm, som kommer lige før den her drøm her i 2020, den handler jo selvfølgelig om noget symbolik også. Der var noget med nogle elevatorer i starten af drømmen, og det var jo rigtigt nok. Men der skete ikke noget, fordi jeg nåede at få bøjet af inden. Igen, smæk. Så var der så slutningen af drømmen. Hvor det var noget med noget søredningskursus, det var noget med nogle overlevelsestrakter, en redningsfod og alt muligt. Og ved I hvad? Her der vil jeg faktisk sige, at drømmenes virkelige opfyldelse og virkelige budskab var faktisk pakket ind i en masse af den sarkasme, jeg har smurt drømmejobbet med. Rent faktisk de ting, der har, det har været pakket ind i, de her drømmesymboler. De her drømmesymboler, jamen det har jo selvfølgelig været søredningshus, men i virkeligheden dukkede der to overlevelsestrakter op, som jeg så købte. Stort set var jeg trængt op i en krog med hensyn til at købe dem, så... Det fortæller noget om revision-teknikken. Så i alt vil jeg sige, alt i alt, der er VG, VVG, IVC-drømmen rent faktisk gået i opfyldelse med X. Eller den første drøm, det er sådan en IVC-drøm, tror jeg da. Den er gået i opfyldelse med ekstrem stor præcision. VG, VVG, IVC går så i opfyldelse nu, og jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg er faktisk skyldig på, hvad der sker anden. Jeg ved, jeg har brugt et JHS-felt, og jeg ved, at der er en masse kraftig energi, jeg har gået ud og forplantet ud i universet, som så er på vej tilbage nu. Så jeg er faktisk skyldig for en gang skyld med, hvad der vil ske. Selvom jeg plejer at have meget godt tag i det. En anden manifestationsteknik er jo at gå ind og prøve at finde ud af, hvad der sker i fremtiden, og prøve at forudsige det. Men hvordan kan man forudsige noget, uden at påvirke det, ikke? Det er det, der kræver lidt træning, og som jeg jo selvfølgelig er trænet i at gøre, og kigge lidt bagom, hvad kan der ske her. Bum, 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 bum. Nej. Jeg ved godt, jeg har snakket meget om drømme, og om loven om tiltrækning. Men det er altså det, der foregår lige nu, og som jeg ruder rundt i, og som jeg synes, at I skal deles med. Jeg skal dele med jer og fortælle jer, hvad der foregår, og hvad jeg gør, og hvordan jeg gør det. Fordi kun ved at se, hvad der sker, når jeg bruger et JHS-felt, så vil I kunne se, hvordan drømmen kan gå i opfyldelse lynhurtigt, og hvordan ting lynhurtigt kan ændre sig. Og jeg håber, at I vil kunne bruge den her viden i jeres egen situation, i jeres venners, i jeres families og lignende. For det er rimelig kraftfuldt, det her. I må have en rigtig god dag. Hej hej.